Hvad så der, mand? Glædelig jul og sådan noget. Det er den 7. december, så glædelig jul til alle sammen. Medmindre du ikke fejrer jul, selvfølgelig, så... glædelig lørdag, ikke? Hvad fanden, hvad joiner vi? Coke Community. Jeg ved ikke helt, om de mener Coke som det, man sniffer, eller Coke som cola. Eller så laver en, der hedder Pepsi. Ah, for helvede. Der er fandme kommet mange. Adventure Network åbner i... Nå, XRP, jeg troede den hed. Nå, jeg troede den hed åbner i... Ja, det er selvfølgelig også. Så joiner vi Reload Network. Søger alt. Reload Network. Åh, shit. Åh, så er der bare party, mand. Ej. Så har de også skrevet deres Discord der. Det ser specielt ud i hvert fald. Hvorfor der... Åh, der er sne! Åh! Fuck, hvor nice! Ej, det sneer! Ej... Jeg hedder Sand... Nej, hvad hedder julemanden egentlig? Det googler jeg lige. Hvad hedder julemanden? Babbo Natalo? Hvad? Nå, det er Italien! Kan vi... Er der egentlig ikke sådan en julemandskarakter? Eller sådan en model? Hvor skulle det være en julemand? Hvor er julemanden? Det der, det er julemanden. Sådan. Så er vi fandme julemanden. Du kan sgu da ikke... Hvad fanden? Hallo? Er det en abe? Snakker du... Kan du godt snakke? Ej, hvad sker der? Ej, hvad sker der? Hvad? Hold kæft, den er fed, den er. Det er måske ikke lige det bedste værd at køre i, men jeg synes ikke, at der sker så meget på den her server her. Hvor han er kørt over på grønt. Du skal lige køre ordentligt en gang. Og er undskyld Jesus, det må du undskylde. Satan. Der kom Jesus lige. Det er rigtigt, det er vinter. Vi skal lige huske at køre ordentligt. Hvad? Er det en... Nej, hvor er den nice! Hvor har du fundet den henne? Den er nice, den vil jeg have. Hvor har du fundet den henne? Okay, vil du have den? Ja. Tag den der. Jeg skal have den der skrælspil. Hvad er det? Kom. Ellers så tag mig op. Tag mig op i den. Kan jeg sidde i den? Hvad er det? Okay, skal du op i den? Ja, kom! Ej, åh! Jo, jeg er med, jo! Så for satan! Kom! Så for satan! Så kører vi fandme! Må det uendelige... Ah! Det er sgu da nice nok! Så... Ja, er det rigtigt, du kan... Den er... Au! Ah! Kør væk, for helvede! Det gælder også dig her! Shit! Du skal da ikke køre den der! Nu går du lige ud af den der! Jeg skal blive... Au! Ud af den, eller for kick! Ud! Er den her, eller hvad? Kom ud af den! Må jeg ikke sidde den her? Vi finder en ny ting! Snop RP! Den har sgu da været op før. Vi er i julehumør! Ja, okay. Jamen lad os join den. Kan det være, vi også kan komme i julehumør. Så er vi fandme inde på... Snop RP. Er den... Nå. Ej, okay. Det er vi ikke. Så jeg har tabt et vedmål. Så jeg skal give et shoutout til en, der hedder William. Så shoutout til William. Jeg ville linke hans YouTube, men han har ikke rigtig, han har ikke nogen YouTube. Du har heller ikke nogen Twitch. Du har ikke noget, jeg kan linke. Hvad får du ud af at have et shout? Shit, man. Det er en meget dramatisk loadingskærm. Ej, det var så akavet. Ej, dig, du skal ikke tage min bil. Ej, jeg skulle bare lige... Jeg trak bare lige håndtaget. Kan du tage min bil, hva'? Nej, jeg trak bare lige... Kan du tage min bil? Det er fordi, du der var lige sådan... Du kan bare spørge, om du kan få et lift i går. Jeg er så meget flink fyr, du kan bare spørge, om du kan få et lift. Øv, hold da nok min bil. Nå, du kan bare spørge, om du kan få et lift. Jeg er meget flink fyr. Er der action her? Er der slåskamp? Er I syge? Nej, vil du med? Med hvad? Er vi syge? Vil du med i blå? Om jeg er med i... Ja, okay. Men fuck ja, om jeg er med i blå, selvfølgelig vil det. Det er bare fordi, at jeg blå jakker beskytter de andre. Okay, så vi skal bare have blå jakker på, og så beskytter vi bare de andre, der har blå jakker på, eller hvad? Men vi er med til bankeri. Nej, fuck af med dig. Jamen, det er fint så.
Tut jer selv. Shit, har vi våben? Er det sådan et våben, man får, når man er med i banden, eller hvad? Hvor er mit våben henne? Ja, jeg vil godt give dig en. Jo, selvfølgelig. Men går lige ned og skifte farve først, ikke? Nå, ja, selvfølgelig. Så for satan, så er vi fandme en bande, gutter. Det var fandme let. Tror jeg også, det er så let i virkeligheden. Hey, hvad så, mand? Bandeven. Jeg er med i jeres bande nu. Halskæde? Ja, fuck ja, vi skal have en halskæde. Det skulle da ikke en halskæde, det. Hvad fuck? Så tager vi... De må sgu da have et eller andet, som ikke er et slips. Jo, der. Sådan der er en halskæde. Blå sko. Ja. Så har vi bukser. Ja. Hold kæft, jeg er en idiot. Vi skal lige finde det grimmeste hår, jeg kan finde. Vi ser så dum ud som muligt. Sådan. Nej, ikke sådan der. Det skal vi finde. Det er sgu da ikke hårdt, det der. Hvad fuck? Nej, vi skal lige solbriller på. Shit, jeg glemte lige det, som det vigtigste. Sådan. Kæft, jeg er lige en badass nu, mand. fuck. Politiet er ved at stoppe en af dem, jeg er i bande med. Ja, jeg tager ham i den hurtige bil. Hvad så, mand? Hvad så, min bror? Hvad så, min bror? Jeg aner ikke, hvem man er. Wow. Jeg skal nok gå ud. Er det rødt neonlys? Jeg kan se noget under bilen. Hvad er det for noget? Ja, du ved, jeg skal lige ændre den, mand. Jeg er lige kommet i bandet og sætte ud, du ved. Jeg skal bare lige ned og have en bil. Det er også. Sådan 2 minutter siden. nu bliver der skudt. Shit, hvad fanden sker der? Hvor måtte du skudt? Jeg venter nede ved banken. Vi venter dernede, mand. tror du ikke, du mangler lidt bagdæk? Nej, du mangler også et fordæk nu, for helvede. Den skød jeg. Hvorfor skød du i den? Nå. Det er lidt meget. Okay. For helvede. Jeg er klar til at lave et sygt røveri, drenge, hop ind. Vi laver røveri, mand. Ja, for helvede. Vi har Abdi, Elibe. Hold kæft, det er fuck det der. Hvad fuck sker der? Jeg kender ingen af dem her. Jeg siger bare, at vi sidder en sort mand i t-shirt med shorts på. Han blev væbnet og skudt efter. Ja, vi kunne så ikke... Jeg forstod så kun lige sådan 2 ord, hvad du sagde der, men okay. Hvor mange er vi i banden? Det er nemlig banken. Der var jeg sgu ikke rimelig fucking mange. Ja, det... Det er i hvert fald større end LTF, men... Jeg tror, at de blå... Jeg begyndte den der bande i forgårs, eller et eller andet... Det er allerede den største band, tror jeg. Tror det ikke, skulle du klare den, når han spørger alle, om de skal være med? Hvad skal vi lave banken i? Hvor skal vi lave det? I banken, sgu da. Er det dig der, Mohammed? Hvad skal lige få, du allerede blå jakke på? Vi har ikke engang snakket. Ej, det er selvfølgelig også vildt. Vi snakkede sgu da lige for helvede. Jeg sad i en rød bil. Sagde du, kan du have taget blå jakke på? Ej, det er selvfølgelig også endnu mere uheldigt. Tak, bror. Jeg er glad for den her. Den er sindssyg. Det er sindssyg. Jeg har aldrig haft sådan en syg pistol før. Jeg kunne have haft sådan en Glock der. Det var. Ja, okay. Lad os Ja, fucking mange. Jeg kender bare ingen af dem. Er der rent faktisk et casino? Okay. Ja, jeg kigger altså lige hurtigt ind. Tilgå casino. Er der overhovedet? Hvad fanden er det her? LOL! What the fuck? Fuck, man, nice! Skal der fandme gambles, mand? Hvordan gør jeg? Jeg skulle nok ikke stå heroppe. Hvordan gør jeg det? Kan man ikke, eller hvad? Er det bare til pynt? Hvordan gambler jeg? Hvordan fanden gør jeg? Okay. Det er ikke... shit. Det er vist ikke herinde, jeg skal... Okay, det var lige lidt lettere, end jeg troede. Hvad er det her? Så kan man... det er her, man røver det. Jeg tror kun, man kan røve det. Man hjælper hinanden, hvis nogen er i nød. Hvad fanden er det her? Jeg kørte, der er klart politi. Ej! Kan jeg forrere ham, morderen der? Jeg fucking knipper hans forældre. Hvad fanden sker der? Han er sgu lidt gøy. Ja, det er selvfølgelig også uheldigt, kan man sige. Men det er fint nok, fordi han springer ikke rigtig ned i luften eller noget, så det er så tæt fint nok. Shit. Han springer ikke rigtig ned i luften eller noget, så det synes jeg er fint nok. Ja, det...
Det er selvfølgelig også, ja.